Når man skal have efterisoleret sit loft, så er det mange gange ikke så nemt at komme til, fordi tingene har det med at hobe sig op på loftet. Og de skal væk. Så er der frit arbejdsplads, og man kan gå i gang. Først så kigger man lige isoleringen igennem, går loftet igennem, ser, er der nogle huller, er der nogle steder, hvor isoleringen ikke ligger, som den skal. Og der er et lille hul her, sørg for at få det pakket pænt til igen, så det ligger tæt ud imod spærrene, eventuelt, hvis det er meget galt, skal jeg lidt nyt isolering i. Det er vigtigt, at isoleringen ligger helt ud mod spærrene, og det er skåret pænt sammen, så man ikke har de steder, som hedder kuldebroer, altså hvor kulden kan komme igennem, og hvor isoleringen ikke har den fulde virkning. Isoleringen lægger man tæt ud til spærret i den ene side. Så kan man bruge det andet spær her som en slags lineal, og den skal jeg godt ud til her. Det er ikke nødvendigt at måle, nu har det lige nøjagtigt den længde, det skal have, og se, hvor tæt det passer ned mod spærret nu. Så kan man tage det næste stykke og køre videre med. Der mangler lige en lille snas herude. I med den. Nu er der isoleret pænt ud til siderne af spærrene. Isoleringen går op til overfladen af spærrene. Og nu er det bare at fortsætte med at lægge isolering på, der løber hen over spærrene. I den tykkelse, som det kræves i dag. Alt efter hvor meget plads du har på loftet, alt efter hvor høj rejsning dit tag har, så kan det selvfølgelig godt være lidt svært at komme helt ud i krogene. Men du skal altså helt ud og få det lavet tæt ude ved spærrene. Og når du gør det, så brug spærrene at gå på. Lad være med at træde ind på isoleringen. Du ødelægger isoleringen, og typisk nedenunder vil der kun være dampspær og forskalling og gips. Så det er altså nemt at træde ned i stuen, når man kravler rundt op. Kom med fra en ende af. Det kan være, at du har brug for at hæve din gangbro, der er i midten af huset, og det kan også være, at det vil være en hjælp at tage et par brædder med og ligge fra spær til spær, så du har noget at kravle rundt på. Der er ingen tvivl om, at isolering giver varmen, og det gør det i hvert fald også, når man lægger det. Så er det en sommerdag på et lille loft med isolering og sved. Det giver altså kløe, så en hel dag med isoleringsarbejde, der skal man altså have handsker på. Og så er det også en god idé at få en engangsdragt på. Og når du er færdig med at isolere, ja, så er det en engangsdragt. Kold den sammen, smid den ud, og for at få al kløen væk, så det allerbedste, man kan gøre, det er at tage et iskoldt brusebad.